Danmark grundlovsdag i dag. Jeg vil ikke endnu en gang lave en grundlovstale, min egen personlige grundlovstale, fordi det forsøgte jeg med første maj. Og nu er vi til grundlovsdag, nu prøver vi igen. Det er jo fordi, jeg varmer op til kommunalvalget i 2025. Jeg satser på at vælte alle lister i Lollands Kommune og kommer ind som en stemmesluger, der vil spare røv. Så derfor øver jeg mig, så jeg er totalt klar i 2025 til kommunalvalget. Derfor endnu en grundlovstal fra lille mig til alle jer derude, der vil lytte med. Men inden da hører vi grundlovstalen sammen 2024. Sat mig. Jeg har lavet ristet pølse. Det skal man næsten have til grundlovsdag. Og en god øl fra Limfjorden. En potter. Det passer til årgang 60 plusser. En Limfjordporter. Og så er jeg egentlig klar til grundlovsdagen, der skal ramme lige præcis min personlige grundlovsdag. Fordi jeg har lyst til at afprøve, hvor svært er det at lave taler. Men det er jo ikke sikkert, at jeg nogensinde bliver ekspert i det. Men jeg får lov til at prøve det. Og det er vigtigt. Og hvad er så tema i min grundlovstal? Jo, tema i denne grundlovstal er selvfølgelig det kommende EU-valg, som hvor vi går til valg den 9. juli til EU-parlamentet. Vi skal vælge 15 personer i Danmark til at repræsentere Danmark. Skal vi have højrefløjen i flertal i EU? Skal vi have venstrefløjen mere med på EU-vognen? Hvem skal vi vælge? Hvad for nogle personer vælger vi? Jeg har valgt, og det har jeg gjort for mange år siden, jeg har valgt den grønne vej. Og den grønne vej for mig, det er alternativ, og så de får min stemme. Det har de fået de sidste mange valg, og det vil jeg gå ind for, fordi jeg synes, den allerstørste dagsorden, vi nogensinde skal beskæftige os med fra nu og 20 år frem, det er klima, og klima står for mig allerøverst på dagsordenen. Alle andre underrubrikker er næsten lige mange. Men nu træder jeg lige til at skylle munden, så vi holder lige en pause. Skål. Men det var dejligt at få skyld mod den og få slappet lidt af. Jeg kan godt mærke, jeg er ude på helt nyt vand. Helt nyt vand, hvor jeg virkelig ikke kan bunde. Men jeg gør det alligevel, fordi jeg synes, det er vigtigt at prøve at sætte det her kommende valg lidt i perspektiv. Perspektivet ligger jo i, hvad har du som første prioritet, når du går ned og stemmer? Mit vedkommende, så er det den grønne dagsorden. Det er 120% vigtigt for mig, og det vil altid være det, jeg går efter, når jeg stemmer til valg.
om det er det ene eller det andet eller det tredje valg, så er det den grønne omstilling, der er vigtig. Men så er der selvfølgelig underrubrikker, og lige i det her valg er der i mine øjne ikke nogen underrubrikker, så her er det kun den grønne omstilling, der tæller. Og det er derfor mit kryds stemmer vi har ved alternativ. Så alternativ får igen min stemme. I håb om, at de bruger en fornuftig. Men det blander jeg mig ikke i. Jeg bruger min stemme, og så må de gøre, hvad de har lyst til. Og så skulle jeg måske tale lidt om Nakskov og dens muligheder. Nakskov har jo mange muligheder. Det er måske nok nogen, der undrer sig over, at man kan sige den sætning i et Nakskov har muligheder. Selvfølgelig har den det. Det er bare spørgsmål om at skabe sine egne muligheder. Det gør man kun ved at tro på det, man sætter i søen, også har en berettigelse. Så derfor har jeg fået ro til at udtænke gode planer, gode idéer, mens jeg har boet her i Nakskov. Og det er derfor, jeg turde at springe ud i det her projekt Hverdagshistorier i 2024, fordi jeg får ro i sjælen til at varetage den del. Så derfor har jeg kristet et par pølser, skåler i Lindfjordporten og sige god grundlovsdag til alle derude. Og vi går ud på grundlovssangen, som vi begyndte på lige før. Den går vi ud på.